Det er en gave til dig, Frank. Værsgo, Frank. Jeg vil bare sige det til dig. Ja, jeg er en idiot. Jeg kommer for sent, og jeg er en spredebass og alt muligt. Men jeg godt lide dig, og jeg synes, vi får en masse ud af vores venskab. Også arbejdsmæssigt, også personligt. Det er måske en gave. Værsgo. Nej. Ja, ja, ja. Det vil jeg. Jeg vil bare sige, hvad jeg der inde? inden? Du kigger direkte ned på verdenshistorien. Værsgo. Kig på verdenshistorien. Den, den folder sig ud. Men det er jo en telefon, kan jeg se. Ja, det er en telefon. Ja, selvfølgelig er det en telefon. en rigtig mormor en. Ja, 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 det er noget en mormor at have. For hvis telefon er det? Det er Hitlers telefon. Det er Hitlers What? telefon. Det er Adolf, Hitlers Hitler. Telefon. Ej, hvor sindssygt. Er det ikke sindssygt? Det er den telefon, som Hitler havde på sit kontor i 1936-38. Hvorfor den fra? Jamen, det var, det var samme Øh, vi sidder, vi, vi er lidt smule fuld, fuld, og så ryger vi på, uh, øh, den der, og på en auktion. Og så siger jeg, jeg byder kraften på den. Og så byder jeg på den, og så får jeg den kraften med. Og den Ej. skal du have. Hvor er den fed. Er det ikke fedt? Jeg vil lige sige, bare hvis du, lægger, hvis du går igennem nogle vores øh, regnskaber, så bare sige, det er, hvis der er et beløb, der mangler, så er det fordi, jeg har købt den i firmaet. Ikke også? Øh, så jeg har brugt vores firmapenge på den, bare så du ved det. hvad hvad, hva, hva den koster? Den er rigtig dyr. Øh, men man skal også se det lidt som både en historisk fed ting at have, og så Hvad, også... Hvad med... er den, den løb op i, og så er der noget fragt oveni, men omkring 4 millioner kroner. 4 millioner kroner? Kroner. Ikke euro, kroner. Men jeg betalte betalt 2 millioner for det der! Nej, jeg har betalt 2 millioner. Ja, du har også betalt. De, hjælper de, dig ikke mine 2 millioner. Du også har mistet 2 millioner. Jeg Ja, måske en lille bitte smule, men ikke rigtig og hjælp. Hvis du har betalt to millioner, jeg har betalt 2 millioner, ikke også? Så går det jo lige op, så er det jo nul, og så har du fået en telefon oveni. Jeg synes, du skulle være meget mere taknemmelig. Det, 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 altså, jeg, må, jeg må simpelthen sige, at det er sindssygt, at du har brugt 4 millioner kroner på at købe sådan noget gammelt bakke lidt lort fra, fra 2. verdenskrig. Hvad så... der hvad, jeg gider ikke bruge 2 millioner, så se det sur ansigt. Jeg vil gerne, så tager jeg telefonen med hjem. Nej, du... du skal ikke tage den med hjem. Hvorfor? Fordi det er også min telefon. Du vil ikke have den. Jo, det vil jeg gerne så. Så tager jeg den med hjem. Nej, den skal stå her. Jeg tager den med hjem. Det er min ja, nu, er nu giver det jo ingen mening. Det er jo, helt vanvittigt nu. Og så får der øvrigt lige nogle voksne venner. Det er sgu da patetisk at se på dig, der omgiver dig med de der børn. Og okay, altså, tag lige af noget sukker for helvede, din gamle idiot.